Vi står her med den nye Audi A4, og Audi A4, det er ikke den største bil i Audis produktflåde, men det er faktisk den allernyeste, og det betyder, at selvom det ikke er den dyreste, eller selvom det ikke er den største, så er det den mest avancerede Audi, man kan købe til dato. Det er en bil i den store mellemklasse, det vil sige, det er der, hvor nogle familier kan være med, men ellers er det en bil, vi typisk ser i firmabilsklassen. Og årsagen til, at det er lidt svært at komme med, det er, at priserne de starter jo lige i underkanten af 500.000 kroner. Og så begynder de at kravle deropad, jo flere krydser man får sat på udstyrslisten, og jo større motorer man vælger. Man kan snildt få en bil, som koster langt over 1 million, og det betyder, at det er jo ikke en, der fremler med på de danske veje. Men det er virkelig en synd, fordi man får her en fantastisk bil, som både har et meget højt komfortniveau, men som også har et meget højt sikkerhedsniveau. Og det hænger simpelthen sammen med nogle af alle de smarte sikkerhedssystemer, som Audi tilbyder bilen, og det er nogle af dem, vi skal kigge nærmere på. Se her, der ligger jo altså en af de rigtig store lækkerbiskner i Audis motorprogram. Det her, det er den allerstørste, vi har fat i. Det er en 6-cylindret dieselmotor, 272 hestekræfter. Men hvad der er værd at lægge mærke til, det er, at motoren den er placeret på langs, selvom det som udgangspunkt er en forhjulstrækker. Men det hænger sammen med, at i lige præcis den her version, der er det også en forhjulstrækker, og det er selvfølgelig det, man har gjort bilen klar til fra starten af. Det er alle motorerne i modelprogrammet, der ligger på langs, og det betyder, at de fleste af udgaverne kan man faktisk få med forhjulstræk. Det her det er som sagt den mest avancerede, men uanset hvilken man vælger, så ser det faktisk rigtig flot ud, når man kigger ned i motorrummet. Vi er nu kommet ind bag rattet i den nye Audi A4, og her der mødes vi af en førerplads og en indretning, der er virkelig kælet for. Det er lækre materialer, i det her tilfælde i børstet aluminium, lækre blødematerialer, der hvor der ellers normalt er plastik. Og herfra der kan vi altså styre alle de ting, som bilen kan. Man kan gå ind og sætte bilens undervogn op, styretøj, gearkasse, efter hvad man vil. Man kan gå ind og se de sikkerhedssystemer, bilen har, advarselssystemer, der kan advare, hvis man er ved at være for tæt på den forankørende. Frem for alt så har vi også et super avanceret navigationsanlæg, der anvender Google-kort, som den henter ned, mens man kører. Alle funktionerne de styres af den her store drejeknap, der sidder her. Og det er meget, meget nemt at komme rundt i menuerne. Men der er et alvorligt problem. Det er simpelthen for dårligt, at man kører en bil til 500.000 kroner, hvor menuerne ikke er på dansk. Det er på dansk i en lille Kia til 100.000 kroner, så burde det altså også være i en stor, fin Audi som den her, og endda en af de nyeste på markedet. Så det er en ommer, men ellers er det altså meget vellykket det her. Inden i instrumenthuset her, der kan man som tilkøb vælge den her visning, hvor hele instrumenthuset er erstattet af en stor tv-skærm, som kan vise forskellige billeder. Nu har jeg sat den til at vise navigationsanlægget. Jeg kan så selv bestemme, hvor store instrumenterne skal være. Men jeg kan også gå ind og vælge andre oplysninger om for eksempel radio eller information om, hvor langt man kører på literen osv. Og alt det styrer man meget, meget nemt og enkelt her fra rattet, som i øvrigt er et lækkert af slagsen her. Det er S-Line-rattet, svært ekstra udstyr. Et virkelig lækkert rat, som gør det til en fornøjelse at køre bilen. Den her bil, vi kigger på nu, det er selvfølgelig en af de dyreste af slagsen, men selv den billigste udgave har vi kørt i. Det er den, vi har skrevet en stortest af i motor, og også der får man altså virkelig meget lækkert udstyr for pengene. Lad os lige starte motoren og prøve en af de rigtig fine detaljer ved bilen. Det er jo en ret stor bil, når man skal ind og parkere den, men det kan den altså hjælpe med. Der er automatisk parkeringssystem, og det betyder, at trykker jeg på den her knap, så kan jeg bede bilen om selv at parkere. Nu kører jeg langsomt frem her og ser, om bilen kan søge efter en parkeringsplads, der er stor nok. Og i det øjeblik, den finder en, så får man en melding om det. Så siger den, nu skal man lige køre lidt længere frem. Og så ser vi, om den... Så siger den stop. Sæt den i bakgear og slip hænderne fra rattet. Og det er altså det, jeg gør nu. Nu styrer jeg kun lige med min fod bremsen. Og nu vil bilen selv bakke ind og parkere. Og det er altså en meget, meget stor hjælp. Og i virkeligheden er jeg nødt til at indrømme, at selvom man er en meget rutineret kører, så er det faktisk noget, man godt kan blive glad for det her. Fordi bilen er altså med til at
tage lidt af det pres, der kan være, når man lige skal lave en baglæns parallelparkering midt i en stor by, hvor der kan være svært at lige få den plads, man skal bruge. Og nu er parkeringen på plads, og vi holder, kan jeg se her, meget flot, helt parallelt med hegnet, lige præcis midt mellem de to biler, der havde lavet plads til os. Helt fantastisk, sikkert hver gang, og rigtig sjovt. En anden sjov ting ved Audi A4, det er de her forlygter, man kan købe til den. Standard, der kommer den med faktisk også ret avancerede xenonlygter, men man kan vælge at opgradere til LED-lys. Og der har man da to valgmuligheder. Man kan vælge nogen, der bare, så at sige, lyser lige ud hele tiden. Eller man kan købe dem her, der er de mest avancerede. Det er dem, Audi også kalder LED-matrix-forlygter. De er i virkeligheden bygget op af en masse små lysdioder, som kan tændes individuelt. Og på den måde, der kan lygtens lyskegle simpelthen variere afhængig af trafikforholdene og afhængig af, hvilken vej man kører på. Og det vil sige, at man kan faktisk køre med et langt lys, selvom der kører en bil foran en, enten en medkørende eller modkørende, så går lygten i samarbejde med kameraet i forruden altså ind og holder øje med trafikken og slukker lige præcis de LED-lamper, som ellers ville blænde de andre trafikanter. Det er altså smart, og det er en fornøjelse at køre med det i mørke. Man får maksimalt lys hele tiden, og det er faktisk ret sjovt at sidde og kigge på, hvordan lyset hele tiden skifter foran bilen. Det er en bil, som teknisk set viser nærmest alt, hvad man kan forvente af en moderne bil i dag. Det er en bil, der kører lige direkte ind i premiumklassen. Dens nærmeste konkurrenter, det er jo to tyske kolleger. Det er BMW 3-serien, og det er Mercedes C-klasse. Og der må man sige, set det lys, der klarer Audi A4 sig rigtig godt på sin egen måde. Den tilbyder noget, som de andre ikke nødvendigvis har. Den ligger vægt på udgaverne med firehjulstræk, den har avancerede gearkasser, og den helt nye generation af motorer er både behagelige at køre med, men er faktisk også ret økonomiske. Og det betyder, at man alt i alt har en god pakke, der kombinerer sikkerhed, komfort, teknik og økonomi.